Altså, velkommen tilbage, men i dag er jeg joinet af Bøf spiller. Og... Hvad? Nå, nej, kendt spiller, undskyld. Og i dag, der spiller vi Minecraft Let's Play episode... Det der egentlig burde have været episode... Sådan der... Au. Episode 12, men... Det der 13, men det er 12. Nå, skal vi... Vi skal enchant noget. Jeg tror... Jeg er ikke sikker på, om jeg skal gøre det med bue eller et jernsvær. Jeg gør det med bue. Så. Jeg skal også enchant en bue. Med 30 levels. Ej, skal jeg så stoppe? Må jeg have æren, Kenneth? Du må gerne stoppe. Okay. Så. Er du sikker? Ja. Power 2. Damn. 13 levels. Ja, okay, så er det okay. Jeg troede, du enchantede 30 levels, så tænkte jeg lige... Åh, oh, shit. Nu er jeg på skideren igen. As always. Og til jer, der ikke lige noget indies, der var sådan en episode, vi optog, og så kom der åbenbart ikke noget film med, så ja, så vi fik Fortune Hack, fordi Kenneth, han havde smidt vores gamle Fortune Hack væk, som vi så fandt igen. Og ja, og mine tools, de var så nødt til at blive reset igen, på grund af, at der skete en fejl, så når alle mine ting blev slettet igen. Jeg synes, igen. Der sker mange fejl, Mads. Det var et minigame. Okay, Kenneth, du skal sige stop. Jeg har bønner for et øjeblik siden, så jeg er ikke sikker på, måske kan min mavefornemmelse godt tage fejl i den her gang. Stop! Okay. Damn, ja, du skal sige stop med en gang. Ja. Sig til dig, når du er klar. Jeg er klar. Stop! Okay. Unbreaking Flame og Power EV. Taste it! Fuck dig. Åh, oh, forbier, haha. Åh, dang! Hvor meget skadet det. Nå, okay, jeg skal skrive heal. Nej. Oh fuck. Åh, oh fuck, jeg havde et og et halvt liv tilbage, efter den ild. Hvad er du, man? Er det sindssygt? Au, ja, den skadede sig halvdelen af mit liv næsten. Kenneth, hvis det er den leg, du gerne vil lege, ikke? Nå, men sidst, som I har set i den episode, I har set, der er vi i gang med, der har vi arbejdet på nogle hemmelige baser. Og det kan man vist roligt sige, at vi har gjort, eller i hvert fald, jeg har gjort meget ud af. Kenneth har også gjort en del ud af sit. Her der har I bare nogle af de kister, jeg har skaffet. Sådan lidt diamanterhister her. Skal vi tage en tur i min? Ja, ja. Så går vi hele vejen ned den her gang. Og der er intet, der er worldet ind, skal jeg helt så sige. Da. Jeg ved ikke engang, hvorfor jeg lavede den til at gå så langt ned. Og så kommer vi herind, og så tænker jeg, ej Mads, har du virkelig lavet den lang gang for ingenting? Og så tænker man sådan her, så går man herover. Og så klikker man på en knap, og så tænker jeg, what? Hvordan kan du klikke på den så let? Magic! Og så, hvordan gjorde du det? Hacker, cheater, og så ser I her, der er en knap om bagved. Og så tænker I, stadig hacker, for man kan ikke klikke gennem en trappe, og så siger jeg, jo, fordi at, prøv at se her, når man holder over en blok, så kommer der sådan en firkant rundt om. Men så det vi ser her, den her blok, det er kun noget, man kan se, det er ikke en rigtig ting, så... Ja, nu skal jeg så lige ramme den sådan der. Hej, Kenneth. Ja, og så går vi der videre. Og så tænker jeg, ej, nu er vi helt nede, ikke? Så nu er vi i hacking roomet, og så... Jeg ved ikke, hvordan man gør. Så er det bare sådan lidt, ej, har du virkelig lavet alt det her? Og så sidder man bare sådan, Don't get you, man. Og så kommer man her igennem, og så tænker man, wow, har du virkelig lavet så lidt? Og så her, der kan I se, der har jeg lige nogle lidt flere ting. Og her, der har jeg sådan lidt flere ting, og der har jeg alle mine ovne. Og en masse cobblestone. Så går vi herind, og så har vi lavet en kyllingefarm, som vi lavede i den episode, som I desværre ikke kommer til at se. Har du lige kommet en masse æg op i? Kun 13. Og den dur ikke så godt, den her op. Ja. Og den måde, den fungerer på, at du spawner kyllinger her, venter på, at de bliver store, klikker på knappen, de falder ned. Og så laver de æg, og så når du har tilpas mange, kan du gå ind og dræbe dem. Og så tænker jeg, er det kun det, du har lavet? Hvordan har du fået alt det sten herude, der kan I se alt mit redstone? Jep. Og så, det er kun det, du har lavet. Så tænker vi, nej, den går længere ned nu. Og så lige så tænker vi, oh, world is a cheater, hacks, pro-nerd, in no life, ja, hvad I nu tænker om mig. Men så er der så minet en hel del. Og vil I vide noget? På det her sådan layer 12, jeg fandt ingen diamanter på en hel eller på en hel dobbeltkiste fyldt med cobblestone. Ja, det lærer 13, bare så ved det. Det er lære 12. Det er 13. Og så går vi hernede under. Der er et skelet der. Der er åbenbart ikke nok lys. Og så har jeg så også minet. Og så tænker I bare no life igen. Og så lige om jeg tænker I endnu mere no life.
Fordi jeg har også været på tur og ledet efter ulve i sådan cirka i rimelig lang tid, og jeg har fundet. Jeg er faktisk dem, jeg er enig med dem, der siger, at du ikke har noget liv. Jeg har fundet et ørkentempel, så nu går vi lige ned og raider den. Hvad sagde du? Vælg på mig. Ikke tippe til mig nu. Kenneth! Det mener du ikke. Skal vi lige skrive dig back, så jeg fjerner lige pressure plate'en. Kenneth, du... Åh, oh, det er svin, mand! Det var meget nemmere, var det ikke? Jeg var sprunget i luften, ikke? Så var det din skyld allesammen. Emeralder, jern og guld. Det var dårlige ting. TNT. Og så tænker jeg, er det kun det, du har fundet? Og så siger vi så nej. Jeg har også fundet en village. Med farms og blacksmith, finally. Og så lige så tænker Kenneth, TP, skorstøj loot. Hvad? Nej, det vil jeg aldrig gøre. Hvor er den? Jeg har ikke plads til noget. Hvor er du? Hvor fanden er du? Sejt. Det er bare nice. Jeg kommer ind nu. Oh shit, det gjorde jeg bare ikke. Jeg tror bare, jeg tager den anden vej ind. Hvad er den nu lavet? Og så tænker man igen. Og du har så ikke fundet... Og alt det der clay, det har jeg fundet fra en messebiome, dem har jeg faktisk fundet tre af. Jeg har også fundet, som jeg nok så, savanna-træer. Savanna har jeg også fundet en del af. Ja. Jeg sætter lige noget af alt det her junk ind, jeg fandt. Jeg kan loote hele kisten nu. Hvad er der med dig at prøve at ødelægge alting her? Du skal ikke gå op på den anden side af huset. Nej, jeg har lige fjernet det. Så kan vi lige høste alle de her kartofler, skal vi ikke? Ja, kartofler. Og så herover der er så endnu mere. Jeg tror, det er to villages, der er blevet slået sammen til en. Men jeg er ikke sikker. Nej, det er vist bare en kæmpe village. Det er vist også noget, det må du indrømme, det har vi også fortjent lidt af. Ja, der er ikke altid at finde de der marker. Vi har fundet én mark i to villages eller sådan noget. Guldrødder, endelig. Det har vi haft flot mange af. Shut up, det er specielt for mig. Ja, det er fordi Kenneth han er sådan lidt der. Hvad så fæsser? Hvad så fæsser? Ja, fæsser. Som man kan se her, der er også savanna. Skal også der i home. Man kan se her, der har vi alle mulige homes. Home skelet, home nether, home spider, home end temple, home pigman, home bd, home clay, home picnic, home by, home birch, home messer 2. Og det, jeg ved godt, der kun skal være et s. Home savanna, det har jeg skrevet der. Br, skorstræk, underscore, nd, skorstræk, eller underscore, what? Br, underscore, nd, underscore. Temple, village 2, oak, spruce, oak, bed. Hvor kom det fra? Hvad? Jeg hørte bare et bang. Du er sådan, som en pil. Som en pil? Ja, som en skelet. Skud. Nå, ja okay. Det tror jeg rent faktisk også, jeg hørte. Puh, ej. Hvad sagde du? Puh! Shoot in the zombies, Kenneth. Støvsuger hedder det. Tak, Kenneth. Jeg kan virkelig ikke høre forskellen. Hvis der du siger en, det, så må det være sandt. Der sans. Var en vilde, der lige døde. Dræb her med en bue. Pew! Hey, din villager. Han er stadig den samme person. Se her, han vil ikke dræbe mig. Fuck, han dræbte mig. Dræb ham. Det var edderkoppen, der angreb dig. Nej. Nej, det var... Jo, det var... Nej, det var... Så, det er din skyld, altså. I dag skulle vi bygge en zombiespawner. Skulle vi? Ja. Hvad så med den, jeg bygger i kreativ? Den kan vi ikke bruge til noget, vel? Okay. Altså, ikke så meget i hvert fald. Kan vi bygge noget af min hule? Vi kan godt gøre det til vores begge tos hule, hvis du gerne vil. Nej, jeg har min egen hule. Vi skal nok også vise Kenneths hus. Hvad? Nej, det er ikke færdigt. Ej, mit er heller ikke færdigt. Er det ikke det? No life. Ja, så siger vi det. Kill the creepers, yeah. Pew! Jeg skal lige se, om mit skud kan dræbe en creeper helt.
Jeg ved ikke lige, hvordan jeg har tænkt mig at lave min zombiespawner. Eller jeg ved godt, hvilket design jeg har tænkt mig at bruge, men jeg ved ikke lige, hvor højt op jeg vil lave den. Så her der har vi så Kennel Space, som er sådan, hvor du kravler op her. Oak, har du egentlig skaffet det her Oak legit, Kenneth? Hvad med noget Oak? E. Så kan vi kigge her i hans kister. Emeralder, dem tager vi lige. Hey! Men det er bare for sjov. Hans hvedefarm er helt færdig, næsten. Helt groet, næsten. Hey. Men det sjoveste ved Kenneths hus, det er, at man kan gå op på hans tag, og så kan man tage snibbold op fra, og så kan man kaste med hovedet på ham, mens man er usynlig. Hvad? Var det dig? Nej. Fuck dig. Fuck du har. Ej, jeg kommer til at smide. Vi har heller ikke lavet nogen potions, det burde vi lave. Det gør du lige, Mads, for jeg gider ikke lave potions. Jeg gider faktisk heller ikke lave potions, vi har ikke noget formål med dem lige nu. Nå, hvad skal vi? Vi skulle lave en zombiespawner i dag, okay? Det gør du lige. Okay, så går jeg ned og laver en zombiespawner. Ja. Jeg kommer slet ikke lige til at hoppe på noget af dit hvide ved et uheld. Nå. Jeg tror nok, der er en aho inde i en af mine kisser. Kan du ikke lige Nej, det kan jeg ikke. Damn you. Altså, jeg kan godt lide, mit grotte, den er mega stor, men jeg elsker seriøst vores tage. Den måde, der bare lys op igennem. Det ligner sådan noget science fiction huse, sådan med lystage af træ. Det er sådan, vi burde sove, burde vi ikke? Støvsuger, vi har et problem. Hvorfor er det altid? Tak, Kenneth. Nå, vi skulle bygge en zombiespawner, og jeg skriver lige 18 her. 18, blablabla. Hvad sker der? Æg? Høst kartoflerne. Yeah, vi fik en giftig kartoffel. Giftige kartofler, kyllinger og æg. Det er det bedste, man overhovedet kan få i Minecraft. I don't get you, man. No one gets you either. Kenneth, hvad vil du lave? Hvad laver du? Dræber zombie og skeletter lige nu, for at overleve. Hvad gør du? Det ved jeg ikke. Jeg planter kartofler i vores farm. Okay, det er også ret sejt. Ja, det er nede under det der halløj der, så kan du, så har jeg skrevet, at de kan give mig nogle diamonds. De kan altid give mig diamonds. For en jern. Hvem gider finde diamanter til en, som så giver dem jern? Nej, det ved jeg sgu ikke, men det. Nej, det ved jeg godt nok heller ikke. Ikke dig. Ikke dig igen. Dø! Dø! Ned i hullet med dig. Ned i hullet med dig. Sådan der. Ej, helt ned. Helt ned. Sådan der. Altså, man kan se, det her system, det gør bare sådan, at når du sætter, det er lige meget, man skal sætte en bestemt item, den her item, og det skal have den rigtige navn, som man kan se her, ind, og hvis man ikke gør det, så åbner den ikke for en. Og det er selvfølgelig ikke Minecraft, så man kan selvfølgelig ikke bare smadre sig igennem. Nope. Jeg må beklage for, at der ikke har været nogen videoer i går. Jeg har sådan haft travlt med lektier og sådan lidt forskellige. Nå, hvad for nogle lektier lavede du? Vores tysk lektier. Nå, sorry. Jeg lavede blækregning den dag. Så. Apologize. No, you don't. Accept it. Okay, accept it. Her er en junk kiste, mand. Man finder alt for meget junk hernede. Nej, det der, de er ikke junk. Men Er noget galt, Mads? Nej. Okay. Hvordan kunne du få den tanke? Du opfatter lidt usædvanligt. Jeg skal bygge zombiespawner med cobblestone, tror jeg. Så skal jeg have noget cobblestone her. Okay, hvor skal jeg bygge den? Så man kan se hele igen. Den her mega ravine. Jeg burde nok sætte home hernede. Så skal også sætte home. My house.
Dem giftige kartoffer. Ikke mere. Au. Hernede, der er vi cirka på lager 18. Og ja, det er meningen, der skal være kyllinger løbende rundt. Kyllinger er fredet, skorstrej, home. My og er de? House. Ja, altså når de er i min base. Nå, no. Der er vi ja. På lager 34. 18. Jeg gentager. Er de? 18 minus 34, hvad giver det? Det giver 20... Det giver 16... Okay, ikke regn. Okay, jeg ved ikke regn. Det giver... Skal det ikke 16 eller sådan noget? Må se, jeg skal lige have det. Brug din lommeregner, som også er et hoved. Hov, jeg kan slet ikke finde noget at skrive heller. Det der giver i hvert fald... Åh, mand, jeg kan ikke lide de dumme zombier. Dø! Guds skyld, dø! 26. Igen. Åh, oh, mand, det er bare en barndom helt forfra. Når det er sent, når man så skal koncentrere sig. Ikke god kombi. Nej. Nice. Nice. Jeg har fundet rice. Den er faktisk ok, den der vits der. Den er ikke bedre nice, end mor joken. Åh, for helvede. Og jeg laver sådan et specielt... Åh, det er for tæt på min som... Eller for min kyllingefarm. Det her, jeg bliver nødt til at gå længere frem. Jeg laver sådan et lidt specielt design, som jeg har set sådan... Jeg har set en lave det, eller sådan, men jeg har egentlig... Altså, jeg har set ideen til det sådan... På en anden video på YouTube. Det er sådan en... hvor du så har... Du har en timer, som så gør sådan, der sætter vand. Og så får vandet, det får alle zombierne til at falde ned. Sådan at den noget med den producerede en hel del zombier i timen. Og ja, fortune skål. Og glem ikke at tjekke serveren ud, IP'en står selvfølgelig i beskrivelsen. Hey, kan du give mig en spand vand? Ikke lige nu. Nå, kan du give mig et værktøjsbord? Jeg har ikke nok træ på mig. Kan du give mig noget? Nå ja, du har ikke træ. Jeg kan godt give dig noget flint. Hvad skal jeg bruge det til? Det ved jeg ikke. Nu har du det i hvert fald. Du kan give mig flint. Du har træ. Jamen altså, min skovl, den giver mig automatisk flint, og jeg fandt lige sådan... Alt det der flint har jeg lige hakket på sådan 30 sekunder. Oh, what the f... Du må gerne tage det tilbage. Jeg har ikke plads i mit inventory. Sagde du noget om at tage tilbage? Jeg kender ikke ordet at tage tilbage. Man giver, man tager ikke tilbage. Nå. Jeg har noget nyt til dig. Enten tager du tilbage, eller så brænder jeg det. Lava. Det må du gerne. Okay. Der forsvandt det. Lad mig se, den skal være... Hvis jeg nu starter med at lave den ene side, så skal vi... Vand, det flyder 8, gør det, ikke? Hva? Vand flyder 8, det er vi enige om, ikke? Hvad flyder de? Flyder 8 blokke ud. Jeg henter lige en vandspand for en af mine kister. Nå, jeg har åbenbart ikke nogen vandspand liggende hernede længere. Damn. Hey, beep, beep, beep. Støvsuger. Hey. Tak, Annette. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Jeg hedder zombier. Zombierne hedder også dig. Nej. Jo, hvad? Det var noget rotten flesh, der faldt ned. Da. Og ja, hvis I skal ind på serveren, så skal I huske at skrive jeres Minecraft-navn i kommentaren. Sådan ja. For eksempel Bob Bobsen. Skal du for eksempel skrive IGN for in-game name, eller spillenavn, eller hvad du nu beskriver. Bare, du kan også bare skrive, mit Minecraft-navn er, eller du kan også bare skrive Bob. Så bare det, så vi Bob. Og hvis I kommer ind på serveren, så kan I for eksempel være med til Battle Dome, sådan noget, når vi laver det. Hvad laver du egentlig, Kenneth? Hakker jern. Jeg hakker flint. Jeg hakker ikke gravel, men flint. Nå, men til sammen så har vi jern og flint. Ja, du får alt flintet. Jeg har ikke brug for det. Nej, det gjorde det.
Vil du så sige, at du bruger din tid på ingenting, og så bare give mig alt det der, altså skræmme? 1, 2, 3. Jeg kan give mig 3. Det kan jeg godt give dig lidt af, jeg har en hel del. Nej, du må, du, jeg kan tippe dig ud et sted, hvor der er 3. Jeg har sådan 4 forskellige homes. Det gør du bare ikke. Ja, jeg spurgte. Ej, det er den, sagde jeg, would do it. Do, jeg synes, det er ret kedeligt at spille Minecraft på den her server, fordi man er jo Gud, ikke? Altså, hvorfor skal Gud arbejde? Hvem siger du Gud? Who have said that? Hvem siger du Gud? Det var der heller ikke nogen, der sagde. Det gør regningen. Hvad? Ja, regningen, du betaler jo. Du er Gud. Nej, jeg er ikke Gud. Du er Gud, vi kalder dig Gud. Kenneth the God. Man. Tak, Mads. Tror jeg. The God of... Nej, jeg skal ikke sige nothing, for så vil det sige, at min server er nothing. Hvilket ikke vil sige. The God of shit. Nej. Du liker dig Gud af lort. Det var både dårligt for mig og for dig. Skulle du have en spand vand? Det må du gerne, altså. Jeg er kommet forbi lavesøen, men jeg er godt kommet over igen og lede efter diamonds. Men hvor er det miner henne? Ja, under jorden. Kan du huske det der sted, hvor vi var? Jeg tror godt, du var med. Det er min grotte. Det er gerne ved. Ja, det er din grotte nu, når jeg tænker over. Ja, det er din grotte. Og jeg fandt flere og flere grotter, og det er bare et stort grottesystem nu. Damn you, water. Respect my water. Well, that is not yours. Well, you're full. Men, hvad kan vi ellers snakke om, Kenneth? Din mor-joken. Ja, okay. Fyr nogen din mor-jokes af. Lad os tale om din mor. okay. Det var dårligt. As usual! Hvis jeg sagde det noget før, så ville det have været god. Jeg var ikke sikker, om jeg måtte det. Det bliver altså så sur og knæven. Du kan sætte mig knæven. Mit navn er Paul. Og ved du hvad, jeg synes du er en skov. Sådan her skal den. Hvorfor går den ikke hele vejen ud herover? I'm confused. Please teach me. Have I made a mistake? Hvad er den lavesø nu henne? Jeg kan ikke finde den. I'm confused. Please teach me. Om der, nu dør det. Jeg tror, jeg skal længere ned. Well, then go longer down, your kainang. The kainang is real, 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 real. Det var indirekte for Støvsugeren is back. Tak, Kenneth. I just don't get it. What is it you don't get? Støvsuger. Altså, det er sådan... Altså, en irriterende lyd, for jeg kan ikke høre den. Nej, selvfølgelig kan du ikke høre den. Hvis det her, det er en joke, at du bare, du ved sådan, i en af videoen, du bare lige klipper noget ind og sagde, ja, han faldt for den igen. Altså. Det kunne have været sjovt, men det er rent faktisk, it's real. Hvis du nu prøver at se en af videoer. It shall be, or you're dead. Real dead, not Minecraft dead, real dead. Well, I can't be real dead, because then it would be murder. And murder isn't good, well, Kenneth. Murdering doesn't solve any problemas. Ah yeah, my water goes like this. Boop booch, boop booch. Hvad? 1, 2, 3, 4.
Vent, hvad? Kan jeg egentlig få en ny jernhakke? Jeg har ikke nogen på mig. Nå. Nå, mamma bak- mia, har du spist på min pizzeria? Nej. Nå. It don't taste good. It ain't tasting that good, well. Well, nej, well, selvfølgelig ikke. Well, well. Mamma mia, du skal spise min pizzeria. Ed. Du må ikke sige ad til din mad. Har du ikke lært noget i din hjem? What? Min hvad? I din hjem? Hvad? Dit hjem? Mit hjem? Nå, ikke min hjem. Din hjem. Det er for sprog, du taler. Ja. Jeg taler massisk. Massisk? Er det ikke det, de der gay folk, de taler? Ha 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 ha. Tak, tak, tak. Hvorfor kan jeg ikke få noget design den her ordentligt? Hvad er det, jeg skrev her højere op? Der skrev jeg... Jeg skrev et eller andet. Var det 18? Nej. Hvorfor? What the f... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det vil sige, at midten skal være her, eller hvad? Men nu er jeg virkelig forvirret. Now I am totally confused. And not as usual. I am not never confused. Ved du hvad tid jeg tror det er, Kenneth? Din mor tid? Nej. Nå. Dang. Nu synes du vandet skal være her, det vil sige, at den her skal være bloks der, og der skal ikke være en blok der, åbenbart. Der skal heller ikke være nogen der, eller der, eller der, og eller der. Så skal den ellers bare gå ind der, hele vejen ned dertil. Dik, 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 dik. Nå, ja, det var det her design færdigt til næste gang, og så fortæller jeg, hvad det er. Så er der vist, nu er det vist tid til at sige adios, folkens. Min Yoshi og Kenneth spiller er ude. Ses en anden gang. Ses. Har du noget, du lige vil tilføje, inden at du... Subscribe eller dø. Bare for sjov. Lige bestemmer selv, om vi subscribe. Det betyder ingenting til os. Hvad? Kenneth, det er ikke så god til det der endnu. Tak for det så meget, som min jørgste Kenneth spiller ud. Søs en anden gang. Ej, jeg skal faktisk lige finde ud af det her. Vent, har jeg ikke lavet den lang nok ud? Okay, this is totally not good. Not good. Not good. Not good. Diamonds way. Diamonds! Hvad er de fucking diamonds henne? Vi optager stadig. Ja. Hej! Nå, men det er vist, nu har jeg fundet ud af det her. Jeg skal nok lave det her design færdigt til næste gang og fortælle jer, hvordan det fungerer. Men så i hvert fald, tak fordi du med alle sammen. Mini og Jokken spiller ud. Ja, dem der altid taler pænt. Ja, dem der altid taler pænt, kan vi godt kalde os. Lad os lige tjekke en sidste gang til kyllingefarmen. Vores kyllinger er blevet store. Nå, på den på det faktum at vores kyllinger er blevet store, synes jeg vi skal slutte episoden igen. Tak for så meget som min jeg kan spille ud. Glem ikke at subscribe, hvis I gerne vil holde op til på mine videoer. Og glem ikke at smadre den like knap der, hvis I gerne vil se mere af den her serie.
så hurtigt som overhovedet muligt, så er der vist ikke andet at sige farvel igen, eller adios, eller hvad man nu skal sige. Adios. Det lyder faktisk okay. Nå, ses. Folkens, min jøs og kendespiller ude. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skal sige min outro så mange gange, men sådan er det bare. Lev med det. Farvel. Kenneth. Nå, det er der. Ja, subscribe. Du skulle sige farvel. Subscribe. Tak for at se med. Farvel. Adios. Der var den. Farvel.